Jo, alle sammen, der har hun her, og i dag skal jeg lave hurtige videoer. Især fra den 12. september, så kan man ikke lave videorespons mere. Det betyder, at hvis I gerne vil lave en videorespons på nogen som helst måde, så er I nødt til at uploade videoen, og så kalde titlen den samme titel, som der er den, som I vil lave en videorespons til. Og sende den som en privat besked, eller som en kommentar, eller noget af den stil. Men det betyder, at den der bjælke, hvor der står videorespons, den er væk nu. Den, man kan ikke lave videorespons mere overhovedet på den måde. Så. Det var en hurtig information, så hvis I blev forvirret over det, så ved I det i hvert fald. Og der kommer en link ned i beskrivelsen omkring det. Og til det vil jeg gerne hurtigt sige, at YouTube har virkelig dummet sig. At det, de har gjort sådan noget der. Fordi de siger, at dens click-through rate, den er på 0,004%. Det betyder, at 4 ud af 11 millioner brugere, som ser videoresponsen, klikker på den. Og det synes de, det er for få, åbenbart. Men i hvert fald, de siger, de vil lave noget nyt og mere bedre med måder at lave connect på og sådan noget der, men det ved jeg ikke noget som helst om. Men i hvert fald, det vil jeg bare hilse op til alle sammen derude, og det er virkelig synd. Det er virkelig synd, at det er sket. Alle de videoresponser, der er lavet op til nu, de er blevet fjernet, sparket ud af vinduet, og skudt i hovedet. Så ja, I kan komme med en link, eller I kan skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om det, og ja, nu er det blevet meget sværere i hvert fald at blive set på YouTube, fordi at jeg ved ikke, hvordan man ellers skulle lave en videorespons til personen nu, udover at skrive navnet på personen for eksempel. Selvfølgelig så kunne man måske lave sådan noget en videoprogrammering, man kunne gøre sådan, at det kommer ud i noget relateret video eller sådan noget der, men det nytter ikke. En person, som gerne vil se en videorespons på 100 videoresponser til en eller anden person, som for eksempel konkurrence eller noget sådan en stil der, det kan man ikke mere, fordi at, ja, det er umuligt at finde dem nu. Så, det er synd, og en skam. Så, jeg håber i hvert fald, at YouTube, de ved, hvad de laver. Ellers så vil jeg sige, F-U-C-K, dig YouTube, og jeg håber virkelig, at du retter op på det. Så, en hurtig ting, det er, at hvis I gerne vil være med i min shoutout stadigvæk, så kan I ikke lave videorespons mere, men I kan lave en video stadigvæk, og så lægge den som en privat besked til mig, så vil jeg kigge på dem alle sammen. Ellers så kan I lægge stadigvæk en kommentar på min video, hvilken som helst video, det er jeg ligeglad med, hvis I gerne vil have et shoutout i hvert fald. Og jeg er i gang med at lave dem, så det er bare mere, det er svært at gøre det alene, når jeg står her helt alene, og gerne vil, undskyld, vil lave noget ordentligt ud af det her. Så, men jeg, bare rolig, jeg håber virkelig, at jeg kan lave den på et eller andet tidspunkt. Bare rolig, den skal nok blive god at lave. Bare rolig. Så ja. Tak fordi I så med. Vi ses til næste gang. Peace!